Jeg har en ny teknik, som jeg gerne vil fortælle om, for jeg har opdaget en ny astrologisk teknik. Og jeg ved godt, det er noget af en påstand at komme med. Jeg har bare ikke set andre, der gør det, som jeg gør med den her teknik. Hvis I hører om nogen, så vil jeg helst ikke høre om det, fordi så jeg vil gerne leve i troen om, at det her det er som mig. Jeg er en pioner her. Og jeg er i gang med at skrive en bog. Eller det vil sige, at jeg skal snart skrive en bog. Jeg har forberedt alt materialet. Der er rigtig mange facetter i den teknik, jeg vil fortælle jer om i dag. Men det, I kommer til at lære, det er grundteknikken. Og hvad er det så, der er så særligt ved den her teknik? Altså det, den kan, det er, at den kan dele livet op i kapitler, der varer lidt over 2 år. Og så ser jeg den som en ny måde at undersøge og forstå de 12 tegn på. Og hvis jeg skal være lidt poetisk, jeg ser den som en rejse igennem de 12 stjernetegn. Så nu får I en intro til teknikken, og den får I i form af en 3-trinsraket. Livets kapitler, første trin, andet trin, månens cyklus, og tredje trin, progressioner. Første trin. Livets kapitler. Livet, det har mange kapitler. Og det tror jeg, de fleste af os kan relatere til, ikke? At den der følelse af, at det er som om, der er et kapitel, der sluttede i mit liv, og der er noget nyt, der skal til at starte, ikke? Det er jo sådan et udtryk, som vi har lånt fra litteraturens verden. Det her med, altså, at okay, nu bladrer jeg om på den her side, og så starter der et nyt kapitel, og der slutter et andet kapitel. Det tror jeg, de fleste, altså, man kan sige, kan relatere til. Og astrologien, den har mange forskellige teknikker, der kan vise de her kapitler på hver sin måde. Så det er bare for at sige, at den her, den viser nogle af de kapitler. Jeg vil vise jer en af de teknikker i dag, der kan vise de her kapitler. Hvad er pointen med de her kapitler? Altså ligesom med så meget andet inden for astrologi, det er selvfølgelig at få en større indsigt i og forståelse af, hvordan og hvorfor vores liv har udviklet sig, som de har. Andet trin, månens cyklus. Månen, den har 2 primære cykluser. I hvert fald op i mit hoved. Den sideriske cyklus og den synodiske cyklus. Plus sol har jeg skrevet. Den sideriske cyklus, det er månens bevægelse omkring jorden. Og det er den, som vi ser her. Skal vi se. Månen, der bevæger sig rundt omkring jorden. Og den var 27 dage. Der er mange, der tror, at den var en måned, men det gør den ikke. Den var 27 dage. Den synodiske cyklus, det er månens cyklus sammen med solen. Det er den, hvor man går fra nymåne via fuldmåne og tilbage til nymåne. Og den kan vi så se her. Vi går fra nymåne og hen til fuldmåne, og så går vi tilbage til nymåne. Du kan se, den kommer der. Yes. Den var 29,5 dage. Så tæt på en måned. Så det er faktisk den her, den er tættere på en måned, det vi kender som en kalendermåned, end den sideriske cyklus, hvis vi ser bort fra februar. Vædderen, det er altid starten på en ny cyklus. Det er det første, jeg tænker, når jeg ser, at folk de er i et vædderkapitel. Fordi det er det første tegn, siger man jo. Så der er noget nyt, der starter. Det kan være en periode, hvor man bliver lidt utålmodig som vædderne. Man får lyst til, der skal ske et eller andet. Man bliver lidt rastløs, ikke? Man får måske lyst til at tage boksehandskerne på og konfrontere nogle folk, ikke? Og hævde sig selv. Det kan også være, man får lyst til at sige, nu vil jeg ud og være pioner med for eksempel en astrologisk teknik. Jeg er i en vædderperiode lige nu, et vædderkapitel. Så det synes jeg er lidt sjovt. Og det var faktisk lige da kapitlet startede, jeg fik ideen til, jeg skal skrive en bog. Så det passede ret godt. Det var lidt som sådan en død og genfødsel i virkeligheden, fordi jeg følte, at jeg sad der, mit liv var fuldstændig smadret. Og så ud af asken, så kom astrologien i skytteperioden her. Jeg begyndte bare, det var det eneste, der gav mening for mig på det her tidspunkt. Og jeg begyndte at tage HF enkeltfag. Jeg var jo droppet ud af gymnasiet i jomfruperioden, ikke? Men det var ikke sådan rigtig seriøst med astrologien. Det blev det først i stenbukkeperioden, da jeg begyndte at studere astrologi hos Claus Holberg. Og det er jo også der, hvor min sol den står, jeg er stenbuk. Så jeg har sådan en teori om, at når man kommer til de perioder, hvor en sol står, jeg skal lige se, hvad tiden er, så er der også noget, en eller anden tone. Altså, der er et eller andet, der bliver vagt i en. Der er et eller andet, der bliver aktiveret i forhold til, hvem man selv er. Det er ikke noget, jeg har forsket så meget i nu, men det ser ud, som om der er et eller andet, der er særligt for de perioder. Så jeg fik også nogle nye ambitioner, og jeg fik virkelig hanket op i mig selv. Og siden dengang, så har mit liv haft en klar retning. Det er den vej, jeg skal med astrologien, ikke?
Vandbærperioden, der havde jeg gået hos Claus nogle år, og så begyndte jeg at tænke, den der måde Claus han gør det på, den er jeg sgu ikke helt enig i. Nikos egne regler. Ja, præcis. Så vi må videre. Jeg begyndte sådan at tænke, det var sådan, jeg skal lige være lidt rebel her, ikke? Så jeg begyndte at gå min egen vej med astrologien. Og det er helt klart det, der er ledt til, at jeg står og fortæller om den her teknik nu, fordi det var ligesom om, jeg begyndte at studere hos nogle andre astrologer og begyndte at se nogle nye sammenhænge. Lærte om tertiære progressioner et sted, og lærte om nogle kapitler, eller nogle teknikker, der viser kapitler hos en anden. Og så begyndte jeg lige pludselig at sidde og eksperimentere. Lige pludselig så var den der bare i vædderperioden. Men det kommer jeg til lige om lidt. Så vil jeg bare sige tak for nu. Og tak fordi I kom.